apocalypse. Tilbage til kanalen, det er til 1400. Jeg er i gang med noget mere Fortnite. Og jeg har en masse sjove challenges, jeg skal have ordnet her. Der skal både searches chests, så jeg ved ikke hvad, og... Ja, det... Det er helt forvirrende. Men vi skal nok nå det. Og jeg er i gang med at prøve, at vi kan search nogle chests her. Håber jeg selvfølgelig ikke, at der kommer fjender. Det gør det højst sandsynligt. Og der er garanteret ikke en eneste chest her. Ah, til gengæld... Jo, det var der. Der var jeg heldig. Bum, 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 bum. Small shield potion, den der kan vi også godt tage. Drikker lige. Skål, skipper. Ah, den der. Jeg har noget ammunition også, det skal der til. Godt så. Og jeg vil faktisk bruge tiden med. Jo, hvad har vi det? Nej, gider ikke bruge. Jeg bruger bare lige tiden her lige nu, bare lige for at få fat i chestene. Kan vi hakke os vej igennem her? Og der. Jeg har brugt bare... Plejer at være en chest henne. Plejer jeg død? Er der en chest deroppe? Ja, på den. Prøver. Der er en chest henne. Yes. Og den der, vi kan godt tage den der. Selvfølgelig skal der være en anden en også, typisk. Der er jo mange chester, jeg har fået fundet indtil videre. Jeg mangler tre nu, kan jeg se. Bum bum. Tager vi lidt dynamit. Okay, skal der have også vej igennem her. Og så med en mere. Bum bum. Minigun kan vi ikke bruge så meget. Kan vi tage den der? Ja, vi tager den der. Se om der er noget henne. Der har vi fået... Så er der i hvert fald ordentlig en challenge, så har vi bare alt andet. Der er ikke nogen der. Heller ikke nogen der, det var da utroligt. Men vi tager en ammunition i hvert fald. Så... Kan der måske være, at der er en hernede? Yes! Gælder den. Den gælder samme også. Fint nok. Jamen, så skal vi egentlig bare ind i kampen. Det er det, det handler om. Vi skal bare lige rykke rundt på tingene her. Og den der. Jeg kan godt lide at spille med ham her, som jeg kalder for Sorskæg. Han er helt klart en af mine nyere yndlingspersonligheder. I Fortnite. Lad os se. Så jeg vil møde nogen henne. Lad os se, vi er allerede foran. Det er godt nok. Jeg er til våben for, man ved aldrig, hvad man møder. Og hvem man møder. Jeg tror faktisk, jeg vil ned her. Det kan godt blive sådan risky. Nej.
Prøv lige igen. Åh, det gør næs. Åh, hvorfor gør det? Det er fordi, der er æbler. Kan vi tage en mere? En mere. Er der ikke flere æbler? Det er et æbletræ, der er. Jeg skal prøve at kigge. Der er flere æbler. Ups. Ikke nogen æbler der. Kunne jeg så være meget rart. Så havde vi også den chance ordnet jo. Der er pænt langt, jeg siger det bare. Vi skal nok nå det, vi skal nok nå det. Jeg prøver bare lige at holde øje med, om der ligger æbler på vejen, det kunne være. Man har bare et æble, så er den done. Der er endnu en challenge klar, og jeg har ikke dræbt den eneste endnu. Jeg ved ikke, om det man kan tage som positiv ting, eller hvad man vil. Det må man jo selv om, men jeg går jo som sådan meget efter at bare klare de her challenges. Nu er jeg meget gerne bare lægge et æble på jorden. Bare lige sådan tilfældigt sige, hokus pokus, se her, her ligger jeg. Og vil sige, nam nam, det var da dejligt. Åh, nu er jeg hellere begyndt at bygge lidt heroppe af. Åh, den er. Åh, gulv. Lidt hurtigere. Og den drenge. Giv den gas. Jeg leder efter æbler. Har jeg fundet nogen? Ikke? Nå. Nu kigger jeg videre. Og jeg skulle det i hvert fald. Jeg prøver at se, om jeg kan liste mig væk herfra. Prøv at se. Som sørenste også. Jeg prøver igen. Jeg løber lige lidt heroppe. Det ser ud som om drengen godt klarer sig uden mig. Det er fint. Jeg er på ægget rov. Skal jeg mine æbler? Flere stykker frugt om dagen, det er altid en god ting. Skyder er godt nok. Trillalaj, lalaj, lalaj. Der er ingen dernede. Ja. Oh, der er dem der, hvis jeg bare kan overleve. Så længe, så jeg bare lige kan spise æblet. Så er den også klaret. Lad os se, der er en der. Au!
Ja. Lad os se. Jeg svæver dig over igen. Og hun fejrer dig. Hun er banditter. Nej! Jeg har gjort, men godt gået. Det er roligt, jeg tror personen er færdig. Okay. Wow, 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 wow. Hey, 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 hey. Au. Godt, jeg skulle have taget min assault rifle der. Prøv at se, om vi kan snige os rundt bag dem. Det kunne være. I træet, kan jeg det? Hvordan i æbletræet her? Uff. Lad os se. Jeg tror, vi har sejr en hus lige om lidt. Jamen, stik dig bare i hovedet frem. Det må du gerne. Yes, yes. Så headbanger vi lige. The eliminations. Og jeg håber, I nød den her omgang her. Jeg skal nok jeg prøver lige igen. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan lægge nogle flere Fortnite-videoer op, hvis I ønsker det. Men med det, der kan jeg kun sige, del, like, subscribe videoen, smid en kommentar, hvis I har lyst til det. Så... vi ses derude, vi ses i fremtiden, det bliver fedt. Zombie apocalypse.